Du kan, og hvad jeg kan. Der er med. Så rydder ikke ud i havnen, men det stod bag. Skulle der lige være inde i. Har det måske gjort lidt ondt på den her? Ellers noget, du vil sige, inden jeg slukker? Ikke andet, jeg snart glæder mig til at komme hjem. Det kan du ikke regne med. De flytter nok vores liv en gang til. Ja, det gør de jo nu. Eller så ryger du ud på en anden OP, men sikkert i et andet kompagni, hvor du ikke kender nogen overhovedet. Så er vi kun, det ender med, at vi kun er et par mand herude. De har en shot-app, Så sker der endelig noget. Så har jeg ikke haft en skid de der 4 timer snart. Det er garanteret en shot-rap på vores SA-80, så tror du ikke? 2800 TS. 1-2 kilometer. Geværskud, og det er AO. Skift. Prøv at høre, om de kan høre. Nå, men heller, prøv at trykke på håndmarken, og så fyr den der af. Fyr den af. Ja, hvis det er Falk, der sidder deroppe, så hedder han det. De ved jo, hvor det er. De ved, hvor de skal henvende sig. Ja, de ved, hvor den kommer fra. Hvad er det, Falk, der er 05 også? Det kan jeg sgu ikke lige høre. Hvis det er ham, så griner han nok. Var det nok til en tur på toppen? Hvad? Var det nok til en tur her på toppen? Det er heller ikke mere, ne? Det går egentlig meget godt igennem det op til. Op til 9-3? Ja. Kom til JU. Du vil lige ringe op til, at siger, at han skal vinke. De er nok alle sammen taget hjem. Der var ikke nogen færger. Der er ingen skid. Vi har også kun haft 9 shot wraps. 24 timer, mand. 1 shot-rap? 9. 9? Ja. Okay. Det var sindssygt, mand. Det går jo kun 10, mand. Ja. Og alle dem, som søstergruppen melder, det var helt sindssygt, mand. Prøv at ramme den der dåse, der står nede på den bunker dernede stadigvæk. Ja, jeg må ikke køre lidt PMV ind, og så optage det på videobånd. Den der dåse, den har stået der lige siden vi kom. Hvad for en dåse? Den der står nede på bag dækningen dernede. Kan jeg ikke se den? Det kan jeg. ikke lige på den. Den står på det stengade, som de bruger som dækning. Nå, helt andet? Ja. Seriøst forslag. Ja. Hvor laver sansekontrol? Det er det sande. Var det et seriøst forslag? Du kunne starte med at lægge de bjælker over til vores bådplads. Dem her, der går den sådan et stykke ind. Det er togskinner. Det er meget mere løst. Togskinnerne? Ja, de er tykke der. Læg med en firkant rundt af bådpladsen. Og så gå ud og finde noget brænde til jer. Jeg har ikke nogen sav og økse eller noget som helst. Ja, vi har da en sav. Nej. Det har vi da. Nej, har vi ikke sav lige under? Nej. Er du ude hos den Bjørnebær? Hvornår er det? I dag, de hele dagen, syner kom. Ej, til din lejr. hvad er det for noget lort? At Bjørnebær. Måske må tjene, han kan sikkert ikke mærke. Hør du ikke? Kan der lige noget være? Måske med også, han kan heller ikke mærke. Så vil du huske. Au! Jesper snakker der, ja, og så har vi det alt op. Nu må jeg gå. Så løn en gang. Vi prøver at se, om jeg rammer linsen. Du kunne ikke ramme ladebånden, så stod lige foran den. Du kan ikke ramme den lille miskasse dernede. Lad os lige få min kaffe. Au! For helvede. Nutella, den der bevægelse. Ja, hvorfor står den her stadigvæk? Skal den her dog? Rydder skrald op efter der. Så 1, 2, 3 hug. Ikke? Det er retfærdigt. Og vi ligger nede bag volden, og der er ingen, der kan se det. Okay. Nej, nogen der kan se det skide alligevel. 1, 2, 3 hug. Gasper, vi skal 1, 2, 3 hug. Nej, jeg vil fandme også skide. Jeg tager altid. 1, 2, 3 hug, det skal være retfærdigt. Jamen du ved jo, jeg tager hver gang vi hugger. Skift. Modtagslund. Her november Delta 9-2 skift. Det er 8-4 Oscar. Den vandkoger, I har derude, som er Messens, hvem har taget den med ud i skift?
Ventslund. Vi har et problem. De vil gerne vide, hvem er der har bøffet den vandkoger med ud. Hvem er lige det? 8-4. Vil du selv have lov? Hvorfor fanden vil han vide det? Ja, fordi han kan jo se veje. Det er også det. Han kan jo se, at den er ikke udleveret. Ja, men det er da også noget irriterende, når vi ikke fik gemt den, mand. Det er bare gøre. Sig det nu bare. Ellers skulle det bare sige. Ser du, hvem der design tog skift? Bare sige, hvis du har taget den. Det er 8-4 skift. Hvad var det, du skulle høre skift? Jeg skulle høre, hvem der har taget den vandkoger med ud, som er Madsens skift. Har undertegnet, som du snakker med, skift? Og hvem er det skift? P.R. Christensen, skift. Hvad er årsagen til, at du har taget den med derud, skift? Det stod det mest. Den stod ude, hvor vi spiste og var ikke brugt. Så tænkte jeg, så kunne vi tage nu på vores OP til at koge vand i til at lave te, skift. Det vil sige, hvis der står gevær derude også, så kunne du også tage det med ud og skyde lidt. Skift. Det er modsat. Negativ, for det har jeg jo, skift. Du hører ved. Slut. Hvad brokker han så om, jeg bøffer deres dumme døbkoger derinde, mand? Nej. Skift nu lidt på nu. Ja, jeg skal have det på mit. Skift det på nu. Jeg skal have det på mit. Nej, I skal have det Skal på du mit. også have det? Jeg er ligeglad, det skal være på mit. Jeg skal også have det. Ja, det er videokamera. Jeg skal have det på mit bånd. Jeg vil sige i hvert fald en ting, det er ikke PC-spot, for det er hun kommer til at skyde.